Denne video skal I lære, hvordan man indsætter punkter i GeoGebra, hvordan man tegner streger mellem punkter i GeoGebra, og hvordan man navngiver og ændrer objekter i GeoGebra. Det første jeg vil gøre er at indsætte punkter i GeoGebra. Det første punkt jeg vil indsætte skal have koordinaterne 1,1. Jeg går ned i min inputlinje og skriver en parentes, og inde i parentesen skriver jeg 1,1. Jeg trykker der på Enter. Jeg kan nu se i mit vindue, at punktet A er kommet op. I mit algebra-vindue ude i siden kan jeg se, at punktet A har koordinaterne 1,1, præcis som jeg ønskede. Jeg vil nu lave et punkt mere. Punktet skal ligge i have koordinatsættet 4,4. Kører jeg igen ned i mit input-vindue, laver parentesen, og inde i den skriver jeg 4,4 og trykker Enter. Nu kan jeg se, at jeg har fået punktet B. Punktet B kan jeg i mit algebra-vindue se har koordinaterne 4,4. Dermed har jeg nu vist, hvordan man indsætter punkter i et koordinatsystem i GeoGebra. Nu vil jeg forbinde de to punkter med en linje. Jeg går op i værktøjslinjen og finder et sted, hvor der står noget med linje. Jeg kan se, at der står linje gennem to punkter. Jeg ønsker ikke, at min linje skal gå igennem de to punkter, men blot, at den skal forbinde de to punkter. Jeg trykker derfor på den lille pil og får åbnet vinduet. Jeg vælger et linjestykke mellem to punkter. Først klikker jeg på punktet A, trækker op, til jeg når punktet B og klikker på det. Jeg har nu tegnet en linje mellem de to punkter. Nu ønsker jeg at få vist navn og værdi på linjestykket, således jeg ved, hvad det hedder og hvor lang det er. Jeg går op og vælger musen i min værktøjslinje. Musen betyder, at jeg nu kan tage fat i objekter, og jeg kan klikke på den. Jeg klikker på linjen, dobbeltklikker og får dette vindue frem. Jeg klikker på egenskaber. Vinduet åbner. Her kan jeg vælge vis navn. Jeg vælger denne funktion. Hvis jeg lukkede vinduet nu, vil navnet på linjestykket komme frem. Men jeg ønsker også at få vist værdien på linjestykket. Så jeg trykker navn og værdi. Jeg lukker vinduet. Og efter lidt tænken, skulle det meget gerne fremkomme, at A er lige med 4,24. Det fremgår også i mit algebraiske vindue. Hvis jeg ikke ønsker, at linjestykket skal hedde A, men jeg måske i stedet for hellere vil have, at linjestykket hedder AB, da det jo går fra punktet A til punktet B, kan jeg igen dobbeltklikke på linjestykket, trykker på egenskaber, og der, hvor der står navn, sletter jeg lille a og skriver i stedet for store AB. Jeg lukker vinduet, og jeg kan se, at nu er linjestykket omdøbt til AB. Det samme gælder, hvis jeg ønsker at omdøbe punkter. Jeg ønsker måske at omdøbe punktet B, så jeg dobbeltklikker på det, åbner egenskaber, og navnet kan jeg nu ændre til for eksempel. Således ændrer man navn på punkter eller et hvilket som helst andet objekt i GeoGebra.